Her er vores klub. Her er Bet25. De er legekammerater, og man kan sige, at de spiller på samme hold. Her er en af vores medlemmer. Han kan godt lide at spille på fodboldkampe. Derfor opretter han en konto hos Bet25. Han sørger for at registrere, at han ønsker at støtte vores klub. Det er ikke altid, at vores medlem rammer det rigtige udfald, når han spiller på kampene hos Bet25. Men vores klub vinder alligevel. Bet25 sender nemlig 25% af det tabte beløb videre til vores klub. Det er derfor, der er dømt vind eller vind hos Bet25. Og det er derfor, at vi siger, at vores klub og Bet25 spiller på samme hold. Spil hos Bet25. Enten vinder du, eller også vinder vores klub.